I den her video vil jeg vise, hvordan man bruger vores Chrome Mirror Liquid. Den er helt flydende med de der små krompartikler i, så det er vigtigt at ryste den rigtig godt. Her ligger Cool Top Gel. Det er no sticky layer, den har, og det er vigtigt i den her proces. Man lægger selvfølgelig den baggrundsfarve, man har lyst til, men i det her tilfælde har jeg brugt en hvid tip. Imens tippen den hærder i 30 sekunder, så kan jeg putte det her op på min ombre dut. Husk at ryste flasken rigtig godt inden brug, og det er hver gang man skal bruge den, den skal rystes. Når tippen har hærdet de der 30 sekunder, så kan jeg begynde at knuppe det lige så stille ind, og prøve at se, hvor flot det lægger sig med det samme. Det er virkelig nemt, og så sviner det altså ikke på samme måde på kunden, som hvis man bruger pulver. Se lige hvor shiny den er, det er helt vildt, jeg elsker det. Den samme Chrome Mirror Liquid prøver jeg lige at lægge på en sort baggrund, så får I lige chancen for at se processen en gang til, speedet lidt op, men så ser I den på en sort baggrund, fordi der er så kæmpe forskel. Prøv lige at se, totalt efterårsagtigt.